Ja, det er Frederik, og jeg er her for at præsentere vores AT 3,1 præsentation. Ja. Vi havde jo om klimaforandringer og udviklingsmuligheder i Østafrika, og derfor har vi valgt at have om den store mængde skovrydning i Tanzania. Vi vil komme ind på de forskellige måder, eller de forskellige elementer, der er til den her skovrydning, sådan noget som hvorfor skovrydning er så udbredt i Tanzania. Undskyld. Og hvilken effekt skovrydning har på klimasystemet, kulstofsystemet specielt. Hvad skovrydning har betydning for lokalbefolkningen, altså dem der bor i Tanzania, de forskellige befolkningsgrupper, og hvilke løsninger vi så kan finde på skovrydningsproblemet. Det var så lige problemformuleringen, jeg gennemgik her, eller det var jo underspørgsmålene, de skal så svare på vores hovedproblemformulering, der er, hvilke påvirkninger har skovrydning i Tanzania på klimaet. Og til at svare på de forskellige spørgsmål har vi sgu forskellige metoder. Vi har engelsk og naturgeografi, så derfor har vi sgu ind og bruge noget engelsk og noget humaniora. Engelsk det brugte vi til at læse og forstå tekster. Vi brugte blandt mange engelsk tekster på internettet, da i Tanzania er engelsk et meget talt sprog. Det humanistiske område, der brugte vi så noget analyse og fortolkning til især en artikel, som vi havde for en tanzaniansk avis. Dette gav os indtryk af, hvordan problematikken omkring skovrydning ser ud fra tanzanianernes synspunkt, og ikke sådan for omverdenen, som vi ser det herhjemme i medierne. I naturvidenskab, der brugte vi der indsamlede vi forskellige data, f.eks. blød data. Vi brugte en kvalitativ metode til at indsamle viden via medier og internetsider. Igen, meget af det var på engelsk, og vi brugte også vores naturgeografi-bog. Og i vores sidste spørgsmål, der er det eneste sted, vi har ligesom mulighed for at opsætte nogle hypoteser, da vi her kommer med nogle løsningsforslag. Det er jo så lidt svært for os at teste de her løsningsforslag, men vi kommer med hypoteserne. Vi arbejder jo som sagt med Tanzania, og et af de steder, hvor vi kiggede, det var, hvorfor skovrydning er så udbredt her i Tanzania. Og der er flere grunde til det. Vi har især kigget på, hvordan tanzanianerne selv ligesom forbruger skoven. Og det er, at de er afhængige af træ til energiproduktion, til at holde varme og til at lave mad i de her hytter og hvad de ellers bor i rundt omkring i de små tanzanianske samfund. De laver trækul, som sagt, som der også bliver eksporteret, og de fælder i det, der kommer flere og flere mennesker, som der gør i resten af verden, så fælder de mere og mere skov, og de når så ikke at blande op igen. Så skoven, når først den er nede, så når den aldrig rigtig op igen og bliver til sådan en bæredygtig skov, der ligesom befrugter sig selv og på den måde vokser. Udover at tanzanianerne bruger af deres skov, så er der også elementer som skovbrænde, som så smadrer det endnu mere, for der bliver hele skovbunden også fuldstændig svitset. Men som sagt, så vil vi kigge mest på, hvordan tanzanianerne bruger deres skov. Og der fra 1990 til 2005 er 1,1% af den skov, der er i Tanzania blevet fældet. Det kan ses her på den her hjemmeside, en artikel eller et indlæg, eller hvad man skal sige, skrevet af Nelson Kessi. Der er selvfølgelig flere grunde til, at de her landsbyer fælder af deres skov, og vi vil komme ind på senere, hvordan denne skovrydning ligesom har betydning for lokalbefolkningen. Men som sagt, en stor del, der foretages af de her bønder. Cirka en tredjedel af skovrydningen foretages faktisk af landsbyer. Det er især fordi, at det vækker ikke så stor opsigt, når skoven ligger på ligesom landsbyernes område, så de kan gå ud og fælde af den forbruge den, som de ved. De kender ikke til det her med en skov ikke bliver bæredygtig, hvis det ikke når at vokse op igen. De kigger ikke rigtig fremad. Det er generelt sådan en fornuft, de ikke rigtig har med sig. Ja, og grunden til, at bønderne bliver nødt til at udvide på den her måde, det er for, at de kan også anlægge større landbrug, udvide deres landbrug, så de kan eksportere, et land som Tanzania eksporterer cashewnødder og kaffe, og man et større eksport, der er brug for, jo flere penge bønderne vil tjene, jo mere land har de brug for. Så er det sådan en af grundstenene til at holde gang i eksporten, så den kan følge med i det moderne samfund. Skovrydning har selvfølgelig en effekt på klimasystemet, som også er noget af det, vi skulle arbejde med, og det er især her, vi kan gå ind og besvare vores hovedspørgsmål. I atmosfæren er der lagret, eller hvad man skal sige, 1-7 milliarder gigaton kulstof. Det er bundet i jorden og i andre levende organismer. Eller 550 gigaton ud af de her 1-7 milliarder gigaton er lagret på jorden i levende organismer, hvor meget det er i planterne. Og der er det jo så her når skoven den bliver fældet, enten ved en skovbrand, hvor det bliver brændt af med det samme, og kulstoffet bliver til CO2 og svæver op i atmosfæren, eller når tanzanianerne de fælder skoven, for derefter at brænde den af, brænde brændet af,
så frigøres der også CO2. Og det er jo en drivhusgas, der lægger sig op og forhindrer meget af den her langbølget stråling, der bliver tilbagestrålet fra jorden, bliver forhindret i at slippe ud af vores atmosfære. Og på den måde så bliver der varmere i atmosfæren. Det starter så sådan en positiv feedback-mekanisme, fordi når der bliver varmere, så smelter polerne, og polerne det er de her store hvide isoverflader, der har en meget høj albedo, og derfor spejler rigtig meget af den solstråling, der rammer den ud igen. Når det så smelter, og det bliver havvand, det rammer, der har en lavere albedo, det er rot og mørkt, og så vand spejler mere end anden materiale, men vand spejler mindre end is, og derfor vil mere af den her varme blive absorberet af jorden, og temperaturen vil derfor stige. Ja, altså den her kortbølgede stråling, den absorberes i jorden, og temperaturen stiger. Så kan man så sige, at vi har jo selvfølgelig, eller det der også er et problem, der er, at træerne de omdanner ved hjælp af fotosyntesen CO2'en i luften, og når træerne så bliver fældet eller brændt af, så vil der jo være den mindre mængde træer til at omdanne CO2, og så der vil blive skabt mere CO2, eller altså der vil blive mere kulstof frigivet i atmosfæren i form af CO2, og mindre CO2 vil omdannes ved hjælp af fotosyntese rundt om i skovene på jorden. Og det var jo så lige her strålingen, jeg talte om før, hvor der kommer sollys ind, og det absorberer så, hvor den langbølgede stråling den går op og bliver fanget i atmosfæren af de her drivhusgasser, der ligger op. Og det er selvfølgelig ikke kun CO2, det er også vanddamp og også en drivhusgas, men CO2 det er en del af det her kulstofkredsløb, og det frigøres ved afbrænding af træ. Ja, skovrydning har også store konsekvenser, både positive konsekvenser og negative konsekvenser for de her beboere i Tanzania. Den PT er den største sektor i Tanzania. Det er den primære sektor ved landbrug. Ved skovrydning, så markerne bliver udvidet, så på den måde bliver bønderne glade for det, og samtidig så vil der være plads til, at regeringen kan udbygge, så man kan komme til at bygge fabrikker, og den sekundære sektor, som jo er industri, den kan blive større. Samtidig vil man kunne lave en bedre infrastruktur rundt om i landet, der vil kunne komme bedre transport, og det vil styrke handlen i Tanzania. Disse fordele er på meget kort sigt, og det er her problemet, eller essensen i problemet ligger, det er, at man ikke tænker langt nok. Fordi selvom at du frigiver frugtbar jord, når du fjerner noget skov, så vil det kort tid efter, som vi kan se på billedet. Her, vi har den frugtbare skov her. Det bliver fældet. Vi har noget frugtbar jord, du kan dyrke agerbrug på. Men på sigt så vil det på grund af vand, det udvasker næringsstofferne i jorden, og solen den udtørrer jorden. Så vil det blive et tørt område, hvor du kun kan dyrke på begrænset antal sæsoner. Manglen af træer, eller hvad man skal sige, når der bliver fældet træer, vil også kunne medføre, måske det er lidt forskelligt, hvor man er henne på jorden, men medføre konsekvenser som oversvømmelse, da træer binder rigtig meget vand, da de også bruger det i fotosyntesen. Det er rødderne, der trækker vandet op ned fra grundvandet af, og når det så bliver trukket op, så aflager det også noget vand i sådan en jordmagasin, ikke så langt ned under jorden. Og det er også et problem, fordi når træerne forsvinder, så vil rødderne ikke trække mere vand op, og så skal der bores længere ned efter vand. I forbindelse med det her, hvordan skovrydning den påvirker de forskellige eller indbyggerne i Tanzania, der har vi læst en artikel, der er bragt i Arusha Times, som er en avis fra Arusha, som er en stor by, den er på størrelse med København, der er hovedstaden i Arusha-regionen i Tanzania, altså ikke hovedstaden i Tanzania. Og det er en artikel, der fortæller, hvordan den her skovrydning har store konsekvenser for befolkningen i Tanzania. Og den er sådan skrevet, så alle kan følge med. Den er skrevet på engelsk. Engelsk er meget talt sprog i Tanzania. Den fortæller, at med brug af logos, hvor det kommer med præcise tal, for eksempel, som vi har et citat her, som kommer frem. Her er at over 75% af dem, der bor i Tanzania, ligesom har brug for det her træ, da det er deres hovedkilde til brændstof, og det, der skal forstås til opvarmning af hytter og lave mad og sådan noget. Og så er det den form for logos, vi ser brugt her i. Det er også noget for ligesom at fange læseren og for at skabe lidt sympati og sådan noget. Og det er til sidst i teksten, eller i artiklen, som vi også kan se her. Så kommer den op, og så skriver forfatteren: Help protect our forest and our land, med fed skrift, så vi ligesom
der bliver hængende i vores hoved. Det er det, vi tænker tilbage på, når vi mindes artiklen. Hvordan man kan løse de her skovrydningsproblemer i Tanzania kan være lidt svært at spore sig ind på. For tanzanierne, dem der bor i Tanzania, de bruger jo det her fossilt brændstof til at opvarme mad og hytterne med. Der er nogle tiltag, hvor man har lavet nogle lerkomfurer som det her, hvor at når du først har tændt op, så bibeholder leret varme meget længe, så du har brug for mindre træ eller mindre brændstof til den her ovn, altså mindre brænde, og så har du brug for mindre træ, og så slipper du for at fælde lige så meget af skoven. Et drømmescenarie vil være, at alle de her tanzanianske bønder, de kunne få et lignende system. Det kræver selvfølgelig penge, og det er her, hvor ulandsbistand også kommer vigtigt ind. Et land som Danmark bidrager med rigtig meget ulandsbistand, især til afrikanske lande, og det er også den måde, man ligesom kan hjælpe med at redde skoven. Der er også tiltag, som f.eks. det Egekilder har lavet, der har de deres internetside her, hvor de har sagt, at hvis vi køber en vand, så bliver der plantet træ. Og det er, hvad vi har herom. Der står plantet træer i kampagne i England over Danmark. Og alene i Danmark er der blevet plantet 1,3 millioner træer, siden vi gik i gang. Der bliver selvfølgelig fældet langt større, men det er et godt tiltag. Det er altså blevet tydeliggjort, at skovrydning i Tanzania er et stort fænomen, og det dels skyldes bøndernes aggressive brug af de her naturressourcer. Og det er det er jo i sig selv en naturlig proces, der er fundet sted, da bønderne har brug for at udvide, som verden har udvidet sig, og de så derfor har brug for at hente mere. Men at det er et problem, at der bliver fældet og afbrændt så meget træ. Vi kan se på figuren her fra 1901 til 1912, der er der her i Østafrika, som vi arbejder med hernede, der er steget sådan lige mellem 1 og 2 grader over de her 100 år. Og der er så lavet sådan en prognose herover, som så er fra 1986 til 2005, hvor meget det vil stige. Og vi kan se her i slutningen af det her århundrede, der vil vi komme op på her generelt i Afrika op mod 6 grader, i hvert fald mellem 4 og 6 graders temperaturændring. Og hvis det fortsætter, det vil jo så hjælpe til igen, at skovene bliver endnu tørre, og markerne bliver endnu tørre, så det er en meget ond cirkel, de kommer ind i. Og det er svært sådan at ligesom komme med en løsning på det hele. Det er, som jeg fortalte om, nogle tiltag, og man skal ud og prøve det af, og så se, hvad der virker. Det er sådan, man kommer ud af det.